Jeg vil nu starte med at besvare opgave 4005 i det røde S6-hæfte. Først beregner jeg det i hånden, og derefter vil jeg beregne det ved hjælp af Inspire. I denne opgave bliver vi bedt om at udfylde skemaet over den forventede fordeling, der er for eller imod ændrede åbningstider i svømmehallen. Jeg starter med at beregne kvindernes mening. Det gør jeg ved, at jeg dividerer sum af kvinderne, som der er for, med samlet antal personer. Og så ganger jeg det med antal kvinder. Det samme gør jeg, når jeg skal beregne kvinder, der er imod, og kvinder, der har svaret ved ikke. Det gør jeg også her, hvor jeg skal beregne mændenes indstilling, i det vi faktisk får oplyst, begge køn har samme indstilling. Her skal jeg så opstille et skema over den forventede fordeling, kvinder der er for, kvinder der er imod, og kvinder der har sagt ved ikke. Nu beregner jeg så Kian-teststørrelsen ved hjælp af den her formel. Jeg indsætter alle tallene og får Q til at være 7,2. Og jeg beregner P her. Og jeg ved, at antallet af frihedsgrader er 2, da vi ved at kende 2 observationer kan beregne resten. Og jeg får p-værdien til at være 2,6%. Og jeg har ikke fået angivet et signifikansniveau i den her opgave, så derfor antager jeg det på 5%, som man normalt regner med. Og her vil jeg så forkaste hypotesen om, at der er en afhængighed mellem kønnene, fordi tallet er mindre end 5%. Samme opgave vil jeg nu beregne ved hjælp af Inspire. Her så har jeg oprettet en matrix. Det gør jeg under værktøjer og så beregninger, matrix og vektorer, opret matrix, og så 3 kolonner har jeg skrevet, og så har jeg så skrevet observeret og defineret den. Og så har jeg bare sat tallene ind, som vi allerede har fået, angivet. Jeg går ind under beregninger, statistik, statistiske test og uafhængighedstest. Og så observeret. Nu får jeg så angivet teststørrelsen Q, p-værdien, frihedsgraderne, og jeg kan faktisk også få Inspire til at regne de forventede ud. Jeg skriver stat, punktum, og så vælger den her. Så får jeg præcis det samme, som jeg har regnet ud i hånden. Nu vil jeg så regne opgaven ud med terninger. Ups, det var ikke det. Og i den her opgave, så har jeg nogle forskellige hændelser. Og eksperimentet, det går faktisk ud på, at vi har 6 terninger, som hver især har 8 sider. Og terningerne, det kastes så 20 gange, og så har jeg så slået dem sammen med en anden gruppe, så det kastes faktisk 40 gange i alt. Og vi har så her så beregner jeg så beregner jeg den forventede værdi. Det gør jeg ved at sige 1/8 gange 240, da vi ved, at udfaldsrummet her er 1, og her gør vi det så ved 2/8, som er en 1/4, så får vi værdien af 60 her. Jeg beregner Q-værdien og får Q-værdien til at være 5,03. Og herfra kan jeg så bestemme p-værdien, som bliver 0,28, det vil sige 28%. Det samme. Og ja, i den her opgave, så bekræfter jeg så nulhypotesen, fordi p er over signifikansniveauet.
Samme opgave kan jeg regne ved hjælp af Inspire. Faciliteter. Jeg har skrevet de observerede værdier og de forventede. Så går jeg ind under værktøjer, statistik, statistiske test og goodness of fit test. Og så observeret liste. Så vælger jeg observeret, forventet, frihedsgrader 4 og skriver p-værdi. Så får jeg præcis det samme teststørrelse og p-værdi, som jeg har fået i den forrige opgave. Så ja, det var det.